I den nuværende læreruddannelse, der er der en ambition om en stærk integrering af praktikken. Og det kalder på, at man gentænker det samarbejde, der er mellem skole og uddannelse. Et empiriværksted er et sted, hvor man arbejder systematisk med de studerendes erfaringer fra praktikken. Vi har kaldt det et empiriværksted, fordi empiri refererer til, at man arbejder med iagttagelser og erfaringer fra praktikken, her fastholdt på video, og et værksted, fordi man arbejder på noget bestemt. I værkstedet der mødes lærerstuderende, undervisere for læreruddannelsen og lærere fra skolen, og sammen kigger på de her studerendes videooptagelser fra de her tre forskellige perspektiver. Og formålet er sådan set, at alle aktørerne får nye handlemuligheder ved at prøve at kigge på den her praksis. Ja, og vi har faktisk gerne med det her empiriværksted, der vi faktisk gerne vil imødekomme det, som forskning peger på, at mange studerende de oplever en vis afstand mellem det, de omtaler som teori og praksis. Og hvis nu man vælger at forestille sig, at teoriundervisningen på uddannelsen, jamen det er et læringsrum, mens praktikken er et andet læringsrum, så er det oplagt at tænke, at man kan etablere et tredje læringsrum, der tager kvaliteterne med fra de to andre læringsrum og lader dem mødes. Og det er jo sådan, når man står i praktikken som studerende, så er man meget tæt på skolelivet, men samtidig så er man også underlagt det, man kan kalde handletvang. Man er blevet til at handle her og nu. Hvor i teoriundervisningen, den kan godt opleves længere væk fra selve skolelivet, men samtidig så er der tid til refleksion og til undersøgelse. Og det har vi netop forsøgt i empiriværkstedet at tage kvaliteterne fra begge, og gennem det, som du fortæller om, Lotte, de her videoer komme så tæt på skolelivet som muligt, men samtidig skabe den her tid til refleksion over de situationer, man har med på video. For empiriværkstedet, der har de studerende gennemført en undervisningssekvens, hvor i de har lavet nogle videooptagelser af deres undervisning, eller andres undervisning. Og dem kigger de igennem, og så vælger de 1-2 klip af 3-5 minutters varighed. Og i forbindelse med den her udvælgelse, der sidder de også og kigger på 2 spørgsmål, eller forbereder 2 spørgsmål, de synes kunne være interessante at arbejde videre med i empiriværkstedet. Og under selve empiriværkstedet, hvor de studerende er til stede, en underviser fra læreruddannelsen er til stede, og en lærer fra praktikskolen er til stede. Der er der 2 runder. En runde 1, som er en åben runde, og en runde 2, som er en lidt mere fokuseret runde. Runde 1 indledes med, at de studerende, der har taget videoklippet med, de kort lige fortæller om konteksten for det her videoklip, sådan at dem, der er i rummet, de ved, hvad handler det her om, hvor er vi henne. Og så ser aktørerne i empiriværkstedet, de ser så det her videoklip med afsæt i nogle åbne spørgsmål, eller hvad får jeg øje på, er der noget, der undrer mig, eller hvilke tematikker ser jeg der i spil. Første omgang, der taler vi om det på sådan en åben, undersøgende måde. Så hvad får I øje på, når I nu ser det her klip fra undervisningen? Jamen, altså jeg får øje på, hvordan de interagerer, eleverne, hvordan de snakker med hinanden. Jeg ved ikke, hvor meget de snakker om de rigtige ting, men altså de er i godt humør, synes jeg. Og hvordan ser du den der interaktion, Mie? Hvad gør de helt konkret? Jamen, de er jo i gang med at tegne og snakke også. I runde 2 i empiriværkstedet, der genser aktørerne i empiriværkstedet det samme videoklip, men denne gang ud fra nogle spørgsmål, som dem, som de studerende de har formuleret på forhånd, og dermed også bliver det sådan lidt mere fokuseret måde at se det her videoklip anden gang på. Og det kan for eksempel være, at de studerende har taget nogle spørgsmål med, eller hvilke deltagelsesmuligheder bliver til her, og for hvem, og så videre. Det er op til, hvad de studerende bliver optaget af, og hvad videooptagelsen giver anledning til. Og så på den baggrund har aktørerne så i videoværkstedet så en lidt mere fokuseret samtale, efter den der video er set anden gang. Jeg i hvert fald hæfter mig ved. Men jeg bemærker også det der med, at der er en, der faktisk giver den her pige en hjælpende hånd. Det inkluderer jo også hende i det, men det gør også det, at fællesskabet kommer tydeligt frem i den her øvelse i klassen. Så. Ja, altså det jeg synes sådan en sekvens, som man ser sammen med de studerende gøre i forhold til vejledning, det er, at det kvalificerer vejledningen langt mere og giver nogle
en hjælpende hånd til at koble det her teori og praksis. Det jeg virkelig tager med fra det her empiriværksted, det er den her video. Fordi det gør, at man kan holde et fokus og komme med flere perspektiver, uden at den her idé om undervisningssekvensen, den bliver anderledes. Fordi den er meget objektiv, og den er ikke skrevet ned, hvor man selv har haft nogle følelser involveret. Den er, som den er, men det er samtidig også meget sårbart. Så man skal selvfølgelig overveje, hvornår man vælger at bruge den her form for sekvens. I og med, at empiriværkstedet er sådan delt op i de der 2 samtaler, fik vi også øje på noget nyt i anden samtale. Vi fik ligesom flyttet vores fokus fra, at det var den enkelte, det handlede om, til at det var fællesskabet. Så sådan på den måde synes jeg, det er fedt, at samtalen er struktureret, og man har runden og ser klippet flere gange, fordi at ellers så kunne det måske hurtigt blive lidt sådan, om vi har også lidt klip med, men vi faktisk havde en struktureret måde at tale om det på, gjorde, at vi fik øje på noget nyt, på grund af det, som I havde. Ja, og den blev langt mere fokuseret i anden omgang. Altså empiriværkstedet har jo altså sin særlige styrke i, at forskellige aktører taler om at analysere og undersøge en undervisningssituation fra forskellige perspektiver. Og det, der jo er helt tydeligt, også i den her gruppes samarbejde og analyse af sekvensen, det var jo, at de fik nuanceret og udvidet deres forståelser. Altså der skete den der bevægelse væk fra en forståelse på den enkelte elev til den måde, man kan sige, en opmærksomhed rettet mod de didaktiske tiltag. Og jeg kan selvfølgelig ikke vide, om det har ført til øgede handlemuligheder, men det var helt tydeligt, jeg havde i hvert fald fornemmelsen af, at det var en øjenåbner for dem. Altså at det her med, jamen det er jo gennem didaktikken, at vi kan arbejde med at understøtte fællesskaber. Det er ikke sådan noget, der skal foregå i klassen og som holdlærer ved siden af. Det er gennem den faktiske gennemførelse af undervisningen.